begyndelsen af april gik Iben Hertz Munkholts firma desværre konkurs, og siden har hun været på kontanthjælp. Vi skal i dag tale om, hvordan det er at være arbejdsløs i vores region. Velkommen til på støtten. Og Iben Hertz Munkholt, hvordan var det, der skete efter, at din strudsebank gik konkurs? Jeg havde et sæbefirma. Ja, det kan man tydeligt se. Hvad mener du? Ingenting. Nå, men hvad sker der så, da dit sæbefirma går konkurs? Ja, altså, alle mine penge, de var jo i firmaet, så dem mistede jeg jo også. Men til at begynde med lånte jeg nogle af mine veninder, Løkke Rasmussen. Det kunne jeg ikke blive ved med, så til sidst måtte jeg jo gå op til min sagsbehandler. Ja, okay. Hun hedder Winnie Søvndal. Nej, hun hed Lis Madsen.